Justering af gear. Kør kæden ned på det mindste tandhjul, altså det tungeste gear. Klik et enkelt gear op. Drej justerskruen, så kæden springer et gear op. Har kæden problemer med at skifte op af kransen, drejes mod uret på justerskruen. Start med en kvart omgang. Har kæden problemer med at skifte ned af kransen mod tungere gear, drejes med uret. Derefter køres alle gearne igennem for at se om gearet er justeret korrekt, eller om der er eventuelle mislyde.